Søndag blev træningsweekenden afsluttet med en omgang paddeltennis. Det var skide hyggeligt at være sammen med to hold. Det var en fed oplevelse. Fordi vi var samlet ligesom hold. Thisted FC har fra fredag til søndag haft fokus på socialt samvær og selvfølgelig fodbold. Jamen, det var en super fed weekend, fordi at, vi har fået snakket en masse på kryds og tværs af ja, de gamle og de unge. Og en masse kortspil, og ja, bare, det har været utrolig hyggeligt. Træningsweekenden er en årlig tradition på Hotel Hanstholm, og samværet over flere dage giver noget positivt til holdet. Det er noget helt andet at være sammen over på længere tid. Altså, man kommer bare tættere på hinanden, får hygget noget mere. Spillere og trænere har haft en god oplevelse, og samtidig var det også optakten til træningslejren i Tyrkiet i februar. Vi laver masse aktivitet og så ligesom teambuilding, så det giver ligesom ekstra til hold. Så jeg tror, det synes jeg, det var en fremragende weekend at være sammen.